En verden af mørke venter jeg på. En lykke må komme. Drømmeverden. Guldtræer. Altid på vej. Flygte væk. Mit eget sted. Indbyder til kærlighed. Tryghed. Flyver derop. Raketter af guld. Raketter på vej. Raketter på flugt. Et andet perspektiv af denne jord. Intet mindre end hele verden. Rummer ikke den fantasi. En drømmeverden. Igen og igen. Men aldrig før. Jeg løber mod enden. Og drømmestart.